ikke sætte ord på de tanker der, fordi det gør det bare sådan, det er lort. Lortetanker, lort, flyver ordentligt ud på, men det ikke nogen mening, man kan ikke bruge nogen af mine tanker til noget. Jeg har kraftet mig igen, jeg var bare endnu en teenager på afveje. So far, Satan.